Hej hej, mit navn er Brian, og du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Jeg ved godt, at det er lørdag, og jeg har for lidt lys, og jeg har for lidt ISO, og jeg har alt muligt. Der var vi. Jamen, det er noget pøls, men det er så meget nemmere at redigere det her, end det er at redigere det andet på GoPro. Og samtidig så har jeg lige opdaget en fejl. Jeg sad lige og så alle mine videoer igennem her i dag. Så tænkte jeg, jeg skal lige se, hvordan det går. Og indtil videre har jeg ikke stødt på nogen fejl. Det gjorde jeg så i den her, der er blevet uploadet i dag kl. 11. Nederen, mand! Og jeg tror så, at det er mit SD-kort, så nu har jeg valgt at smide det ud, fordi det magter jeg ikke. Og jeg vidste godt, at der har været problemer med det SD-kort før. Det har der været problemer med det før. Jeg fokuserer meget på lyset, fordi at det er mit Canon-kamera, jeg kører med. Jeg burde måske bare sætte hele skidtet på auto, og så se, hvor godt det går. Det kunne godt være, at jeg skulle tage og gøre det i stedet for. Men uanset hvad. Min datter får lov til at sove længe i dag. Jeg skal have vasket tøj, og så skal jeg lige kigge på den fejl, der er, så uploader jeg lige igen. Det irriterer mig godt nok lidt. Jeg ved ikke, om man kan uploade på samme, eller skal den ned først, før jeg kan? Kan jeg genbruge teksten og alt det der? Kan jeg uploade på ny oveni? Det ved jeg faktisk ikke. Det har jeg aldrig prøvet. Jeg har aldrig prøvet det her før. Så det er sådan lidt en ny oplevelse for mig. Jeg skal så også have noget morgenmad. Det har vi heller ikke fået. Klokken er 13.45. Jeg skal kigge på min Manfrotto-arm, som bare er træls. Den er stadig træls, og det skal jeg kigge på. Men jeg har fundet... Jeg tror, jeg har fundet de rigtige værktøjer til det. Altså, jeg så en video i går, hvor den viste, hvordan man skiller den ad. Ikke skiller den ad, men skiller den ad, uden at skille den helt ad. Jeg er bare bange for, at der er en, der har gjort det tidligere, for det her, det er en andenhånds... Det er en andenhånd, det vil sige, at den er brugt. Køb brugt. Yes. Og den er ligesom købt brugt. Kan I se det? Den her over, den holder fast, den der, ikke? Men den her sektion herovre, den er fuldstændig slatten og blød, og den her, den holder fast, og den slatten og blød. Yep, det er ikke så godt. Det er godt nok længe siden, jeg har vlogget. I kommer tættere og tættere på, gør I ikke? I skulle faktisk være herude i den her armslængde-agtige et eller andet derude. Nå. GoPro er meget behageligt. Det giver en bred vinkel. Der er nogle fordele ved GoPro. Det skal GoPro have. Men... Og så skal jeg lige ud med noget affaldssortering også. Det skal vi også lige have gang i. Og så skal jeg vaske tøj. Så jeg har lidt ting, jeg skal have gjort i dag, men jeg venter på, min datter hun står op, så jeg ikke larmet, mens hun lå og puttede. Yes. Lidt flink kan jeg godt være. Ikke meget, men lidt. 6400. Og så er der stadigvæk ikke ISO nok. Ja, det er noget, jeg har. Men så kører vi 50 shotter i stedet for, og det ved jeg ikke, hvor godt det er. Men det irriterer mig lidt. Det her. Så nu er jeg lige ved at kigge på den her. Jeg har lige smidt den over på det SD-kort her, og jeg har smidt det andet ud, så der skulle være styr på det også. Jeg var så ked af det, så jeg gik herover og kontrollerede, for at se, om den har den samme fejl, og det er 9 et eller andet her omkring. Lige efter jeg snakkede om den der, så sidder man fast lige her et eller andet sted, efter det der svingningsapparat, der foregår der. Ja, fornemmer lidt, I kan se det, yes, der. Så skulle den gerne stoppe her. Hvad den siger over på tv? 9 et eller andet, tror jeg. Ikke noget? Ja, lige der. Jeg er ikke racist. Bum. Og så kommer det her. Så det er jo ikke meningen, at det skulle mangle. Så jeg prøver lige at uploade den igen. Så det vil sige, at jeg skal lukke den her PC ned, og så skal jeg fat i den anden PC i stedet for. Og det er bare en af de ting, jeg er irriteret over. Man kan få sådan en dims, der ligesom kommer og kobler skærme og tastatur, sådan, så du kun behøver at have en skærm og et tastatur, men det koster noget med, er det 1400-1100 kroner eller sådan noget andet, for sådan en dims. Og så har du to maskiner koblet til den samme, så du kan genbruge nogle af tingene, eller bruge tingene, så kan du switch eller skifte imellem. Så kan du skifte imellem de to maskiner. Det er meget smart. Yes. That is also very smart. Og i går der fandt jeg en knap her, der sagde skub ud. Hvad er den altså, ikke? Hvor blev den her? Jeg sad lige og roste Windows for nogle smarte ting og sagde, at den kunne mærke, at det her, det var... Nå, lige må jeg. Vi skal videre i livet. Kan vi se, der er en tøm papirkurve i Esther. Og lige i øjeblikket, så har jeg ikke rigtig... Jeg har ikke vlogget så meget i dag, fordi jeg tænkte, vi tager lige en slapper. Vi tager lige og federe den lidt på divan derinde. Og det må man gerne engang imellem. Yes. Må man gerne. Ja. Jeg starter en anden PC op, og så får jeg noget ud af, om det her det bliver godt eller skidt. Ja, så skulle der gerne være styr på det, eller i hvert fald så vidt jeg ved. Nu har jeg lagt den op på ny, og så må vi se, om det ændrer noget som helst i det. Og ellers så ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre. For den der fil der, den fejler ingenting. Og det er sådan set den, der afgør, om tingene er så okay, som de skal være. Men det der, det irriterer mig bare, at man skal uploade noget på ny. Jeg har fået 8 visninger. Dem nulstiller vi jo fuldstændig. Og det her, det er situationen, vi sidder med. Ja, det kan jeg jo så ikke se længere, fordi den har fjernet derfra. Men der, i den periode der sidder den fast. Derfra, fra 9.02, og så simpelthen frem til 12. Og det er lidt en sjov periode, der man går glip af, synes jeg selv.
Yes! Vi prøver lige at sætte jer herover igen, fordi det gik faktisk rigtig godt lige før, men det gør det så ikke nu, kan jeg så se. Nå jo, det er fordi, jeg har fået den der dims ind under. Pølselommen. Jeg bliver lige rundt på jer to. Sådan. Nu kan I selvfølgelig ikke se den, men den er derovre. Jo, det kan jeg godt. Nu skal I se her. Jeg uploadede den på ny, og det er omkring de her 9-12. 9-12. Hovedsagen er her, at det virker, og det er jeg bare glad for, fordi jeg... Nej, jeg er faktisk ked af det. Jeg er faktisk ked af det. Jeg skal lige finde ud af mine følelser også. De er meget forvirrede lige i øjeblikket. Fordi jeg er glad for, at den er blevet loadet op igen på ny, men jeg er ked af, at jeg har mistet de 8 visninger, som jeg fik til at starte med på den første video, jeg lavede op. Som der så er fejl lige på grund af et SD-kort, som jeg har valgt at bruge. Som jeg godt vidste, der var fejl på, men jeg tænkte, det her, det kan den godt klare, det kan den godt ordne for mig, det gør det ikke noget. Men så biber den det gudjømme op alligevel. Og der har også været nogle andre videoer, jeg har transporteret fra min redigeringscomputer, og så over til min streamingcomputer. Og så har den så valgt at så sige, så er der gået crack et eller andet sted, eller gået fejl i den et eller andet sted, så den ikke har kunnet afspille filen, og det er jeg bare frustreret over. Så det er jeg lidt glad for, men ked af, at jeg skulle miste de 8. Jeg har en idé. Jeg tænker, vi går til følgerne. Fordi der er kommet nye til. Ja, faktisk lige siden går kl. 23 et eller andet, tror jeg nok, der var en, der hoppede til. Så den tror jeg lige, vi hopper over i studiet, og så laver lige en opråbning, eller en shout-out, eller en tak fordi du abonnerer oplevelse. Sådan der. Yes, så er vi over i studiet. Og yes, det er min mand Frodo, der ligger der. Jeg skulle have hentet min telefon. Jeg skulle have min telefon med herind. Clockwise contra. Jeg tror nok, han siger noget med contra, men jeg er ikke sikker. Nej, men det er fordi, der kører lige en reklame herovre på mit spil, som jeg synes, der er lidt vigtigt. Fordi ellers så går det 8 timer igen, før jeg kan, så jo længere tid, jeg venter med at trykke den igennem. Og så lige så kan jeg ikke få den, og det er pøs. Jeg går jo og håber på diamanter hver gang. Man skal spille, så ved man meget mere om det. Kisse, hun trisser rundt, som hun altid gør, ikke også, Kirsten? Ja, det er så slemt lidt buffe, gør. Kan vi lige have en kurv derovre? Der var din kurv, hva? Og det var hyggeligt, hva? Nej, det var godt nok ikke, der. Jeg vil meget hellere ligge ind mellem dine sure fødder. Det forstår man ikke. Gør. Så går jeg lige ud og spille, og så lægger jeg lige den her til højre. Så skal vi bare lige sige... Altså, det er det, der går ud på, ikke? Herr Persen har sendt mig en besked. Og der er en, der har skrevet på min video. Og jeg er glad for, at den ikke kom med i første omgang. Long. Jeg går ud fra det græsplæne etage. Estate. Jeg forstår ikke, man vælger noget engelsk, når man nu er dansker. Men det skal jeg selvfølgelig ikke blande mig i. Svante, det er dig, jeg snakker til. Men du har nok en idé og en plan med det, og vi glæder os. Herr Pedersen på sin stream i går fik 19 nye abonnenter på kun en time. Og det er han altså lidt begejstret for. Det kan jeg godt forstå. Det synes jeg også. Mega fe, skriver lige til ham. Som man ville have sagt i Aarhus. Fe. Mega fe. Tillykke med. Jeg er glad på dine vegne. Altså ved jeg ikke, om det er V-E-J-N-E eller V-E-G-N-E. Vigne. Vegne. Jeg ved det ikke. Nu tager jeg Vigne. Han er lige så hovedblivet som mig, så det kommer til at gå rigtig godt. Skal vi over i den der her Demidut? Jeg skal starte det spil forfra, når jeg er færdig her. Over den der, og så skal vi... Der. Abonnenter. Er det under abonnenter? Nej, fordi det er dem der. Hvis jeg går ind under shorts, så er det ikke det, jeg vil. Og hvis jeg går ind under mix... Det er sjovt, jeg kan ikke finde ud af det. Når jeg først sidder her, så ligesom... Så går klappen ned. Ind på min kanal. Over den der. Ændrer det noget? Nej. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg har gjort det de andre gange. Den der. Yes. Det er klokken. Og så over i hjørnet herovre, der har du sådan en, der hedder Din Kanal. Den sidder lige her. Og hver gang har jeg svært ved at finde det. Fordi så får du nemlig at vide sådan noget som de sidste 16 nye abonnenter, ikke? Og der har vi simpelthen de sidste 16 timer. Lad os lige holde os til sandheden der. Ja, der var det mere. God damn, Brian. Vi tager lige den første her, og så siger vi, kanalen har ikke noget indhold, men det er også lige meget. Velkommen til Flying Cobra, og tak fordi du abonnerer på min kanal. Det synes jeg var rigtig, rigtig smukt af dig. Tak for det, og velkommen til. Så har vi en, der hedder Christian, og jeg går ud fra, det er Møller, men det er stavet med umlaut. Så velkommen til dig, Christian, og tak fordi du abonnerer på min kanal. Så har vi en, der hedder Anders. Det er ikke meget mere end bare Anders. Så det er lidt svært, men jeg kan sige så meget, at Anders har 4 videoer inde på sin kanal. Nej, hvor mange har han? Han har 5 videoer inde på sin kanal, og de alle sammen drejer sig om højst sandsynligt FIFA. Ja, det står der. FIFA 17. Så velkommen til dig, Anders, og tak fordi du har abonneret på min kanal. Det var sødt af dig. Det er bare så, jeg er bare så glad for, at altså jeg har ikke, det er længe siden jeg har set min kanal flytte sig så meget, bare ved at lave mine onsdagsvideoer. Så jeg er sådan helt, jeg er helt målløs over det her faktisk, det må jeg altid stå.
Og så er der en her, der hedder Jonas Mortensen. Tusind tak, fordi du abonnerer på min kanal, og velkommen til. Og så er jeg ikke sikker på, at det her det siges rigtigt. Jeg ved heller ikke lige, hvad den der bitte prins der er, den laver den bitte prinsesse der. Okay, det er et svær, den holder. Ja. Og så skriver min datter. Min datter snapper lige med mig. Jamen, så må jeg lige sige åben. Vi skal lige se, hvad datteren hun snapper. Hun er højst sandsynligt snapper. Ja. Sådan et billede der som sædvanligt. Det er det eneste, hun gør. Det er det, jeg får hver eneste gang. Så nu snapper jeg bare jer tilbage, så kan hun se, hvad jeg laver. Den der, og så sådan der. Sådan. Yes, godt. Og hun sidder inde på sit værelse og sur for anden gang i dag. Vi har kun været op siden klokken, eller hun har kun været op. Jeg vågnede klokken 6:30 i morges. Så gik jeg ind, så jeg lige lidt af min video, fordi jeg vil lige se dem igennem for fejl, ikke? Ja, det har jeg jo lige vist jer. Godt. Og så skal vi over i den der. Og så skal vi simpelthen sige velkommen til Link Sanko. Link. Jeg håber, det udtales rigtigt, og hvis ikke, så må du i rette sætte mig. Tusind tak, fordi du abonnerer på min kanal, og velkommen til. Jeg kan se, du har noget i gang med nogle hørebøffer her, og sådan lidt forskellige musikvideoer. Okay, det er sådan lidt forskelligt. Spændende. Altså, det er nok ikke min kop te, men jeg ved med, som jeg kan se, der er der mange, der får dem set. Der er der 296 visninger. Ah, der er gang i den nu. Men det er nok de der shorts, der de er altså rigtig mange visninger. Det er helt vildt. Men jeg prøver lige igen. L-I-N-K. Link Sanko. Sanko. S-A-N-C-O. Sanko. Jeg håber, jeg har udtalt det rigtigt. Og hvis ikke, så har jeg i hvert fald stavet det et par gange nu. Kanon, velkommen til, og tak fordi I simpelthen benytter jer den der abonner-knap der. Jeg har fundet ud af, at efter jeg begyndte at lave det her, har jeg faktisk ikke ret meget tid til noget som helst, for at være helt ærlig. Indgang til mit Facebook, hvor jeg ellers har hængt meget ud på et tidspunkt, og lavet videoer i lange baner. Ej, video derinde. Lavet billeder på min Instagram og billeder på min, også på min Facebook-gruppe. Jeg ved ikke, om det er en gruppe, men det er i hvert fald en side, jeg har, som hedder mit navn. Og så hedder den Fotos. Yes. Men det, jeg gerne vil, det er sådan set at starte jer forfra, så jeg lige har et klip. Jeg så en video om, hvordan man eventuelt kunne reparere den her. Jeg ved ikke, jeg stod her den anden dag og bakset med de her to her nøgler her i hver sin side og vred skidtet fra hinanden. Det er jo så resulteret i, at den er pølse. Og jeg laver mærke til, at ham, der viste, hvordan det her det skulle gøres, han knoklede med mig også for det, eller det ved jeg ikke, altså. Hans små pindearme, de var i hvert fald ikke særlig begejstrede for den her mission og opgave. Den her spænder den her nede, så den her, den skal man holde ind. Og det, du egentlig gerne vil ind til, det er tre kugler, der sidder heroppe. Skal jeg lige huske, hvad var jeg drejet lige før, det kan jeg ikke huske. Men der lå den også anderledes. Og samtidig, hvis man nu holder, der ligger nogle kugler herinde, og de skal helst ingen steder. Så hvis man nu holder fast i den her nede med sin finger, hvilket ikke er noget problem, så kan man røve til den der af. Og det, der som regel sker, det er, at der ligger tre kugler hernede i, som hopper fra et kammer til et andet kammer, hvilket de ikke skal gøre. Der skal være en kugle i hver kammer. Så den der kugle, den er på afveje. Sådan der, ikke? Og samtidig, skal jeg se, hvad det er. Og samtidig, så skal vi gerne have den her trykket sammen. Hvad var den gjort? Den her bestemmer også stramheden i armene. Den der, den burde ikke være så stram lige nu. Og det er det, jeg er lidt bekymret for. Det her, det gjorde han nemlig ikke. Men jeg er nødt til at finde ud af, hvad det er, vi er med at gøre. Brian Pilfinger. Og så spørgsmålet. Ja, det sagde hun også i går. Ja, så lader vi bare den ligge. For ingen grund til at gentage, hvad hun sagde i går. Og så kører man den her på igen. Her. Og så skulle man gerne stramme den her nede. For ligesom at få den til at stramme den her op. Se, på nuværende tidspunkt, så har jeg delvis også stramt den her, hvis jeg ikke tager fejl. Og den her kan godt komme lidt længere ud. Ja, den er allerede stram igen. Se, den kan så godt komme lidt længere ud. Jeg er så ikke klar over, hvor den her den skulle ligge hen i forhold til. Men hvis vi nu kører den her ud, ikke? Og så kører den her lidt længere ind. For det tror jeg, det kunne være dejligt, hvis man kunne det. Fordi jeg synes, det er meget ubehageligt, de der kugler der, de sidder synligt. Men man må heller ikke stramme den for meget, fordi så kan du ikke bevæge den her. Og så skulle man gerne kunne. Det var så ikke så godt. Så den skal der tilbage, eller hvad? Altså, den her, den går noget stramt i det lige. Det er jo ikke super godt. Her spørgsmål, den er nede, den roterer bare med. Ja, lige præcis. Og det var det, jeg frygtede. Det skal han jo så ikke. Så må vi lige se, om han kan få den løsnet på ny. Godt, den der, den er så langt ud, den overhovedet kan. Og den her nede, den er stadigvæk stram. Så den skal løsnes en lille bit af små. Det bliver den ikke der, det bliver den faktisk stramme der. Sådan der. Se, lige nu er der lidt modstand i den. Og modstand i den der. Modstand i den der. Godt. Og så skal vi have forhåbentlig bare kørt den her ind. For jeg har også lagt mærke til, at jeg har samlet den her noget bedre, end hvad den var her den anden dag. Og nu er jeg så spændt på at se, om. Nej,
Der er ingen steder, hvor den bare klikker over. Om det er så fordi, jeg har gjort den for stram, det ved jeg skidt, ikke? Men så løs der skal den heller ikke være. Der skal gerne være lidt modstand i den. Eller så er det simpelthen fordi, at den her, den er så meget gået i stykker, så meget skidt og brugt, at det halve, det kunne være nok. Men jeg kan jo ikke få den til at... Der kom låsen. Sådan der. Så skulle den gerne være der. Nu bemærkede jeg ikke, var det den løse? Hvad er det godt, det er skidt, det Sabrina gjorde der? Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Nej, nu kunne den ikke låse igen. Men den kunne låse lige før. Jeg tror, jeg er der, hvor jeg må give op. Det tror jeg er. Der er et eller andet, der mangler, eller noget, jeg har overset. For den er nemlig altid knækket sådan der. Men det der, det plejer jeg, det er rimelig nyt faktisk. Rimelig nyt. Og det der fuldtids-attention derude i, det er også rimelig nyt. Men det kunne også godt være, at det er det eneste, der skal til. At man simpelthen spænder dem ud af. Men igen, den skal jo ikke være så stram her. Den skal gerne være løs, når du har den det ene sted, og stram, når du har den det andet sted. Der er ikke nogen løse punkter her på noget givet tidspunkt. Det hele er jo bare stramt. Jeg vil meget gerne have de kugler, de var inde på den anden side af den der, men det skal de måske ikke være. Jeg synes bare, det er mærkeligt, at de sidder så frit. Det giver ikke rigtig mening for mig. Sådan plejer jeg at sige. Så det er det, jeg siger. Det her, det er spændingen i selve apparatet, ikke? Hvad skete der, Brian? Ingenting. Så kører den der, hvad så? Ingenting. Og så kører vi den herover igen. Så det er hovedet løst. Så skal bare løsne det hoved der. Og så kører vi den der tilbage. Og så kan jeg mærke det. Yes, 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 yes. Jeg tror, jeg er ved at regne den ud. Jeg kigger tilbage. Jeg vender tilbage, når jeg engang lige har fundet ud af helt præcis, hvad det er, der skal ske. Og hvordan det skal ske. Det bliver mega godt. Og så skal jeg dalen flytte mig ud i ordentligt vasketøj der. Det hænger og biber. Og se, hvor dejlig olieret finger, man fik af det. Ice-tea, så er der ikke mere ice-tea. Det er vegan! Ja, du hørte, hvad han sagde. Det er vegan! Er det vegan? Er der ikke mere? Så er der ikke mere. Nej, det er det, så. Du vil ikke høre, så må du følge. Jeg skal alligevel have sukkervand til aftensmad, så det går den her. Hvis den der overhovedet ikke gør det der. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Men det går i hvert fald ikke den rigtige vej. Det gør det ikke. Og det er trælst. Så det er så endnu en udgift. Men 143'eren, tror jeg har set den til en 400-600 kroner eller sådan noget andet. Bare for armen. Jeg har jo de her dele her, så der er ingen grund til at gå ud og investere i dem. Ja, jeg må se, om jeg kan finde den brugt igen. Eller også skal jeg lade være med at finde den brugt, og så finde en ny en. Men jeg hørte bare ham, da han sagde, at det var en generel ting. Det var en generel fejl på dem. Så det er lidt en pøls. Det kan man så forvente på den næste også, at på et eller andet tidspunkt. Men det er bare rart at have en arm, der fungerer. Fungerede. Det gør den der tydeligvis ikke. Den ene side, eller også skal jeg prøve at skille det fuldstændig ad, og så prøve at samle det sammen, og så se, hvad de gør ved hinanden. Men det bliver ikke i en video. Det er simpelthen for mig. Så tilbage til vlogging. Jeg skal have lavet noget aftensmad, så det vil jeg lige kaste mig ud i. Yes. Ha' man ikke. Jeg har forstået pointen i det. Men jeg kan ikke. Der er for mange steder, hvor jeg ligesom kan tage en beslutning for et eller andet, og så kan jeg stramme den op, og så det bliver noget givet. Og det er lidt træt af. For jeg har været inde og kigge, og jeg tror nok, jeg kommer frem til det med 700-800 kroner for en ny en. Og det er lidt træt af. En gang imellem, så skal man lade være med at pille ved noget, som man ikke har forstand på. Og så skal man bare acceptere, at det er, som det er. Og jeg kunne nok have fikset med en elastik, eller sat en anden klemme på, eller et eller andet, sådan, så ligesom holdt den situation fast op bag spejlet. Men det gør jeg ikke. Så vi er i en situation, hvor jeg er nok nødt til at sige akki op, og så må jeg finde en anden løsning. Jeg er lidt træls. Så hvis der er nogen af jer derude, der kan print, 3D-print plastik, så må jeg altså meget gerne sige til. Jeg har skrevet til jeg tror, det var Dennis, der anbefalede, at jeg kontaktede Robin Samse. Og det har jeg gjort, men jeg har intet hørt fra dem. Skrev dem ind på deres virksomhedsmail, eller forretningsmail, eller filen der for noget, og så håber jeg på, at der kommer et eller andet tilbage derfra. Men lige nu sker der ingenting. Jeg tror også, jeg har fået metalsplinter i fingeren, så det,
det er noget jøl og pang, det her. Så jeg går i gang med at lave mad, eller jeg går i gang med at lave mad. Og så var det vist det for i dag. Jeg gider ikke mere. Og jeg har givet op på det. Det må jeg nok sige. Altså, jeg forstår komponenterne og alt det der, men jeg kan ikke finde ud af, hvor det er, jeg præcis laver fejl hen. Og det er træls. Jep. Øvbøv, busse, surtæs, aftervand og alt sådan noget. Jep. Gud ja, hvidbalance skal vi også lige have styr på herpå. Så nu går jeg herud, og så bliver jeg helt sikkert rød i hovedet. Ja, total rød. Og det er så fordi hvidbalancen ikke er, som den skal være. Kan vi gøre det under? Nej, det kan vi ikke. Nå. Men det var sådan, det var. Så jeg er ved at forsøge at lave noget bøf her. Det er lige så dårligt, som jeg er til det der. Så der var bare en stor klump kød på, og så laver vi komfrit fra mig. Det er min datters ønske. Hvor er de henne, de er derinde et eller andet sted? Ja, det er ikke ligesom med GoPro, det er altså noget nemmere. Det må jeg sige, det her. Det her, det er sådan det er noget mere uhandy. Og så skal vi have noget BNS-sovs. Gud, nå. Jeg har lige præcis mælk nok til det, håber jeg. Det går bare rigtig godt. Ja. Men det var simpelthen det for i dag. Jeg vil sige tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn, det er Brian. Og så må du endelig holde den flyvende, til vi ses igen i morgen. Og forhåbentlig knap så trist en oplevelse. Mit navn er Brian. Hold den flyvende.